HPA-aksen er et system, som via niveauet af stresshormonet kortisol regulerer kroppens beredskab i tilfælde af fare og trusler. Hormonet bliver altså reguleret op i tilfælde af fare og reguleret ned, når faren ikke længere er til stede. Når barnet er 0-2 år, er systemet ikke modent nok til, at barnet kan selvregulere. Barnet er derfor i de første år afhængig af at have omsorgspersoner, der kan hjælpe barnet med at regulere ned ved stressende begivenheder. Dette kaldes også forældrenes stødpudefunktion. En sensitiv omsorgsgiver skaber et velreguleret HPA-system. Omvendt, hvis ens omsorgsgiver ikke kan hjælpe barnet med at regulere stressniveauet ned igen, udløses kronisk høje niveauer af kortisol i HPA-aksen. Og det ser vi blandt andet hos børn, der har oplevet omsorgssvigt. I pædagogisk praksis kan det her give viden til at forstå, hvorfor omsorgssvigtede børn hurtigt kan blive angste og hurtigt kan opfatte nye situationer og nye personer som truende. Derfor skal pædagogen være vedholdende i at opbygge relationen. Fra 2 til 12 års alderen aftager forældrenes stødpudefunktion, og barnet kan selv begynde at regulere stress og frygtreaktioner. Og fra teenageårene kan barnet selvstændigt regulere.